Ja. Ej, jeg skal ikke begynde at smile til kamera. De ser lækre ud. Det er også derfor, vi er udvalgt. Jeg skal ikke tage det seriøst. Skal I bare gå i gang? Mm. Okay. Det er fordi, I kan ikke, når dem der står og kigger på. Jeg kan mærke det på jer. Ja, I skal Ja, gå tak. langt væk. Jeg kan simpelthen ikke komme Så med. brøler, du må gerne stå og brøler. Nej, han er bare sjov at se på, så begynder jeg at grine endnu. Lad brøler. Nej, jo, du har. Jeg skal hjælpe jer. Nej, du skal have. Du har Smiler, 10 det kan man også. timer Normalt. på 7. Nej, jeg tænker, hvad fanden Brøller, gå nu. Vi får aldrig lavet det. Nej, Det var siger fanske. brøller, gå nu over. Jeg vil gerne se det her. Nej, fordi folk er skide ud af det. Jo. Nej, brøller, gå nu. Du skal til team, oh my god. Ja. I det mindste, gå derop og så. Eftersætning på fredag. Nej, det har jeg bare ikke allerede. Brøller, kan du ikke gå den vej? Jo. Tak. Tag en kiks. Ja, skrid. Skal jeg kigge på dig, mens du siger? Nej, det skal du i hvert fald ikke. Jeg sidder og kigger hele tiden. Bare sidde. Okay, let's go. Hej, jeg hedder Trine. Og vi Ja. prøver... Glemte du lige mig? Fodboldlinjen på... Fodboldlinjen på Engstrup Efterskole støtter også Danmarks indsamling. Fodboldlinjen på Engstrup Efterskole støtter også Danmarks indsamling. Ej, jeg kan simpelthen ikke arbejde med her. Fodboldlinjen på Engstrup Efterskole støtter også Danmarks indsamling. Den 19. første spiller de også uafbrudt i 2 timer, og på mål... Ej, vi er... Oh my god. Ej, hvor er jeg tager det? Musiklinjen på Engstrup Efterskole støtter også Danmarks indsamling. Musiklinjen på Engstrup Efterskole støtter... Du smiler. Det må jeg sgu... Ej, nej. Ej, vi skal lige være stille om. Musiklinjen støtter også Danmarks indsamling ved, at de har spillet en koncert for forældrene, hvor forældrene skal... Ej, okay, nu må du...